Hej, velkommen. I dag så vil vi forklare jer, hvordan økonomikredsløbet fungerer. Forestil dig, at du går ind i et supermarked. Det der, det er min ven Michael. Det der, det er Farik. Michael, han er en kassemand. Farik er i gang med at købe noget fra ham. Det der sker ved, at Farik køber fra Michael, er, at hans virksomhed får penge. Hans virksomhed betaler skat, og ud af det, så får staten penge. Staten får penge til at bygge veje, give gratis lægehjælp og andre ting. Fordi at Farik lige har givet penge til Michael, det vil sige, at virksomheden, som Michael arbejder for, kan nu give ham løn. Den løn kan han bruge til at betale skat. Det her, det er staten. Lad os sige, at Michaels virksomhed gik konkurs. Så får Michael ikke nogen løn, som vil sige, at han betaler ikke nogen skat. Hvis han ikke betaler nogen skat, så ender det jo selvfølgelig med, at staten ikke har nogen penge. Her er mine skattepenge. Hvad fanden er det der? Mit firma gik jo konkurs. Hvorfor? Så vi ikke råd til fucking lægehjælp mere. Det er for helvede, mand. Det er jo både en ene ting. Vi er der som Zimbabwe. Så som du kan se, skat er vigtigt. Hvis vi ikke har mere skat, ligesom staten har, så har vi ikke råd til noget. Så det var lidt om økonomikredsløbet. Jeg håber, du har lært lidt. Hej hej!